Næste deltager er ved at tjekke ind, og hun er så langt fra rockgenren, som man overhovedet kan komme. Hun hedder Britt, og hun kommer fra Fyn. Jeg er her i dag for at bevise over for omverdenen og for mig selv, at det her, det kan jeg, og det vil jeg. Hej, jeg hedder Britt. Jeg er fodenslag, jeg er 40 år gammel. Fyr den af. Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there. I hear your voice. It's like an angel sighing. I have no choice. I hear your voice. Thomas, du taler. Du er 40 år. Ja. Okay. Ej, hvor... For satan da. Jamen, jeg gider ikke. Jamen, det er godt gået, Britt. Jeg synes, det er underholdt. Vi kommer trods alt op og danse, ikke? Altså, det er første gang i alle de her audition-dage, vi har siddet her og kigget. Ja. Det var sgu da trods alt rart, altså. Ja. Men det vil så også det. Okay. Men altså, hvad havde du troet selv? Går den, så går den, eller... Ja, men altså, man gør jo sit bedste, og hvad mere kan man jo ikke gøre. Hvem fortæller dig, du kan synge? Ja, der har mine børn så gjort, men åbenbart ikke godt nok. Ej, Britt, det er jo ked af at høre. Det er jo ikke for at gøre ondt, men det var, altså... Jeg håber på, at du har fået en oplevelse ud af at komme her i dag. Ja. Britt, det var så skidt. Du ramte ikke en eneste tone. Altså, Okay. du ramte tonen, men det lå helt sin kvart tone ved siden af. Altså, det er rigtig dygtigt gjort. Altså... Men det må... Altså, ved du hvad? Det er simpelthen, at musik, det bliver noget rigtig lort. Altså, det kan blive så rædselsfuldt, som man sidder her og tænker, hvad fanden laver man? Musik, du har lige givet musikken en rigtig dårlig navn, det har du sgu. Okay. Det er et godt ord igen, ikke? Jamen, det synes jeg fandme. Du skal ikke synge, du skal ikke synge. Okay. Britt, du skal gå hjem og synge med børn, ikke? Og så hvad det har hygget dig med det. Så kommer de til at synge som dig. Altså, Okay. Tak for i dag, Britt. Tak for i dag. Hej då. Tak. Sådan der. Ja. Meget positivt. Hvad siger du? Hvordan gik det derinde? Ikke særlig godt, men altså, det, sådan er Blachman jo. Han siger jo bare, hvad han tænker, føler og mener. Sådan er det. Du må lære at leve med.